Hej alle sammen. God minder. Velkommen til en ny serie, jeg har tænkt mig at kalde Gummian anmelder. Og i dag så skal jeg anmelde noget, som jeg faktisk vil anmelde efter jeg har prøvet det. Og det er noget lidt mærkeligt, men her kommer den. Den her. Jeg har ingen anelse om, hvad det overhovedet er. Jeg så bare, der var en Angry Bird på. Jeg kigge mod, stå en Angry Bird. Men jeg synes, at vi skal prøve den. Hvis jeg kan få den åbnet. Sådan der. Skål. Det smager lidt af burn blandet med appelsinvand. Det var ikke lige, hvad jeg havde forestillet mig. Det smager lidt underligt. Det smager fint. Jeg kunne måske godt lave sådan lidt mere surhed i den. Ja. Den har en fin lugt. Den lugter af appelsinvand. Men det kan jeg godt mærke, det bliver ikke en særlig lang video, fordi der er ikke så meget at sige til den. Andet den smager fint. Kunne lige have gjort lidt mere ved smagen og surheden. Og hvis vi skal give den stjerner, så bliver det nok en 2,5 ud af 5. Altså, det er ikke særlig meget. Den kostede 5 kroner for sådan en. Ja, det er sgu lidt skuffende. Den kan jeg ikke anbefale, desværre. Men så har jeg kun én ting at sige, og det er farvel.